Hej hej, jeg er Ben Ron, og velkommen til den her video her. Det er virkelig lang tid, siden jeg har lagt noget op, og sådan er det. Og hvordan og hvorledes det går, det kan vi tage en anden episode, fordi i den episode, der skal vi snakke om et spil, som jeg begynder at spille en del sammen med min kammerat øh, Pacho. Og det hedder O-Game, og Pacho han sidder også med lige nu i opkaldet. Hallo? Hej. Velkommen. Tak. Det var dig du kunne komme. Det var så lidt. Og det er simpelthen fordi, at øh, O-Game, bare lige for at give en kort øh, fortælling om det, det er et spil, der har eksisteret i rimelig mange år. Jeg har aldrig hørt om det, men det er sådan et browserspil, så man, de har også lavet en app til det, men det har bare været et browserspil meget længere tid. Og så er det sådan et, øh, hvad var det du sagde før, uh, Pacho sagde? Det er et sci-fi strategi-handels- og krigsspil, ja. uh, som foregår jo. Med planeter og alt Se, jeg har fire planeter her. Og det vil jeg gerne vise jer i dag, der er sådan to hovedting. Jeg vil vise jer med hjælp fra Apache, hvordan man spiller det her. Fordi det er lidt kompliceret, men man kan ret hurtigt sætte sig ind i det. Det er meget hyggeligt, synes jeg, i forhold til så mange mobilspil i dag. Fordi der skal man, du ved, man får ads, og det er bare peseterende og sådan noget. Der. Her er der også meget, hvor man skal opgradere og sådan noget men du skal ja, det er lidt ikke... slow pace. Ja, det er mere slow pace, og du skal ikke betale så mange penge, og det er sådan noget, man lige kan hurtigt hygge sig med en gang imellem, så kan du lige gå og kigge til sin planet, og... du kan angribe andre, hvis du lyst til det, du kan også bare være sådan en passiv på dig selv. Øhm... Så det vi ser her til at starte med, vi går som ham bare sådan kategorisk her, og så vil jeg lige slutte af med, at vi har en alliance, og den kan man få lov til at joine, hvis man har lyst til det. Og den, vi tager lige her, den hedder Faringia Alliance, og der skal I bare ansøge, og man komme med ind, så kan okay, I komme ind i den. Godt overview det her. I starter simpelthen med en planet. Og jeg har så døbt min planet Sulmos. Og der har man nogle forskellige ting. I kan se, der er noget building, der er noget research, shipyard, lifeform building og lifeform research. Og det her det er egentlig bare et overview af, hvad der foregår lige nu på den specifikke planet, du har der. For man kan jo få, som sagt, flere planeter kan man se, hvis du er gang med at bygge noget, så kan du se, at det bliver bygget her. Hvis du er gang med research noget, så kan man se det her, så man har sådan en generel overview af, hvad der foregår. Heroppe kan I se, der har vi også nogle forskellige ting. Vi har noget, der hedder metal, og vi har noget, der hedder crystal, og vi har noget, der hedder deuterium. Og det er ligesom de tre main ressourcer, man har til at starte med, og så er selvfølgelig også strøm. Deuterium det er det, der er svært at få, og crystal det er sådan en mellemting, og metal det er sådan det, der er nemmest at få. I kan se, at jeg producerer 31.000 i timen, og her 14.000, og her 5.000. Så den anden herover det er simpelthen population, og det her det er mad. Og det er sådan, i forhold til, at man har det som den ene del, der handler om at research og bygge, så at de her med at have population og food, ligesom en ny ekstra ting, der er tilføjet, som egentlig gør det lidt delt op i forhold til resten af spillet. Og så er der så det, der hedder Dark Matter, som er, <coughs> det er ligesom deres form for in-game currency i forhold til, hvis du gerne vil. Du kan jo selvfølgelig godt bruge penge på spillet og få en masse buffs og sådan noget der. og det er så dark matter, du kan købe for at få de her buffs og andre ting. Så det, jeg vil dog sige, det er stadig lidt pay to win i forhold til, hvis du gerne vil ligge på toppen. Det er det. Ja. Godt, men lad os gå ind over den første, der hedder resources. Og det er nok den første ting, du kommer ind i og skal gå i gang med at opgradere. Og der er nogle forskellige ting her, og der har vi simpelthen en metal mine, og det siger meget sig selv. Det er til at få metal. Den skal opgraderes. Den koster noget metal, og den koster noget crystal. Og vi har en crystal mine. Det siger også sig selv. Det er crystal og deuterium mine. Det siger mine deuterium, og den skal man bare løbe op. Så meget som muligt, kan man sige, for så får du også flere ressourcer. Så har vi solpaneler, og det er så dem, der genererer strøm. I kan se, hvis jeg bygger den næste, så får jeg den plus 272 strøm så kan man også lave det, der hedder en fusion reactor. Den bruger så deuterium og brænder det af for at kunne lave strøm, men så vidt jeg har forstået, så er det rigtig dumt at bruge den her. Der er ikke rigtig nogen, der bruger den her, fordi deuterium er bare sådan et uh, valuable resource. Så der er ikke rigtig nogen, der bruger det. Jeg ved ikke, hvis du vil, at det er virkelig desperat, skal du gøre det her. Det du så gør i stedet for, at det er, at du kan bygge nogle solar satellites, og de genererer så også strøm. Uh, Problemet er bare, at de flyver rundt i Orbit, så hvis der kommer nogle angreb på din planet, så kan de blive skudt ned. Det kan Fusion Reactor ikke, eller Solpaneler. Jeg ved faktisk ikke, Pacho, bliver ens bygninger smadret, hvis der er nogen, der kommer og angriber en? Nej, det gør de ikke. Okay. Det, det, det er kun ens flåde og ens forsvar, som man kan okay. miste, når man Med, bliver angrebet. Men Solar Satellites kan man jo så også miste. Solar Satellites kan man også miste, fordi ja. de er i Orbit, som du siger. Yes. Så udover det, så kan I se, at jeg har, lige nu har jeg 400.000 available, men mit storage capacity er på 470. Så hvis jeg gerne vil have mere capacity i forhold til, at hvis den når, og jeg er lige væk en dag, og så genererer den jo ikke mere, så kan man opgradere sin metal storage, man kan opgradere sin crystal storage, og man kan opgradere sin deuterium storage. Så det er det, ligesom det, du kommer til at fokusere til at starte med. Og det skal også siges, at hvis man nu ikke kommer ind i det, og virkelig ikke ved, hvad man skal gøre, så er der det her der hedder Directive, som er sådan en som ligesom en øh, introduktionsguide, der viser dig sådan, af de her ting her. Så jeg har meget slavisk taget den første her, skulle opgradere nogle ting, og så når to, og tre og fire, og der får man også noget Dark matter, når man er klar de forskellige ting. Så jeg er i gang med, jeg har faktisk skibet ind her. Men jeg må aldrig faktisk bare kun at gå i gang med at øh, ud og finde nye alien raser, og så skal jeg finde de her artefacts i nogle expeditions. Så det her, det var resources, så det er nok det vigtigste, øh, du kommer til at skulle starte med. Jeg... Det er i hvert fald nok det, du kommer til at bruge din første dag i game på. Ja. Fordi spillet er meget øh, strukket ud i tid. Altså det tager dage, det tager uger, det er måneder. Det er ja. det lange spil, ikke... Uh... Ja, jeg kan se, at nu, når, hvis vi nu skal op på det den her, den til level 13, så vil det tage 16 minutter. Nogle gange, når man går ud og har nogle research-ting, som vi kommer til senere, så kan det også tage timer, og det kan tage dage og sådan noget. Den uh, næste ting, kan går ind her, det er lifeforms, og det er ligesom en sektion for sig selv. I kan se, at jeg har ikke rodet så meget med den endnu. Jeg har slet ikke været hen i alt det her. Men det er egentlig noget nyt, noget, de har tilføjet i O-Game, øh, så vi kan stå for Pacho. Og det er ja, simpelthen Ja, det er bare... ikke meget år gammelt. Nå, så det, det er ligesom all det, jeg tror, det er cirka et år gammelt. Et og et halvt år gammelt. Eller sådan Nå, noget. et år gammelt. Okay, jeg tror, det er nogen ja. år. Nej. Øh, men der kan jeg se, der har vi sådan nogle residential buildings. Vi har nogle øh, biosphere farms. Og øh, de genererer så, at der kan plads til flere, og de får mad. Men udover det, så ved jeg faktisk ikke så meget om det. Så er det sådan noget med, at du kan bruge det til at opgradere nogle forskellige ting igennem øh, research centeret her. Og øh, udover det, så hvis du skal ud og finde lige nu er der for eksempel mennesker på den planet her, man kan få andre raser, og det gør man under lifeforms, og så lifeform development, der er nogle ting her, man kan researche, så man kan, hvad har vi her for eksempel, at man kan, øh ja, du ser, man kan sende probe ud for at finde andre raser i deep space. Så det kan okay. jeg ikke fortælle super meget om, men det er i hvert fald her, det foregår. Der, der kommer, det var bare, at du sagde, Pax, at der var noget med nogle buffs, der var gode i den her senere hen, eller hvordan? Ja, Man kan sige, nu begynder vi jo nok at dykke ned i det, der er lidt mere in-depth i spillet, hvor man måske selv skal have spillet lidt for at kunne forstå det. Men det kunne vi jo altid tage i et andet afsnit, tænker jeg. Ja, så man har nogle spørgsmål, vi kan lære i episode mere, hvis der er nogen, der har spørgsmål, og så kan vi tage de spørgsmål, der kommer til at være. Men det er Ej. i hvert fald liveforms. Det er ikke så vigtigt at råde med det her, medmindre man gerne vil klare directives. Så som I kan se, så har jeg ikke råd så meget med det endnu. Ej. Men det, næste, det, er jo heller, det er heller ikke nødvendigvis en, en, en guide, man skal følge. Man skal ikke, æ, men det er en god men, idé, ja. Ja, det, tænker jeg, det var i hvert fald det hjælp, da super meget mig til at komme i gang. Mm. Så næste ting, og det er så lidt mere aktuelt, det er facilities, og det er simpelthen her, at du har dine bygninger til at øh, få opgraderet Villa Research. Så I kan se den første her, den hedder Robotic Factory, og den bruger man til at simpelthen tingene at bygge tingene hurtigere. Så når du krafter øh, noget, noget ressources her i mining, eller diverse ting, eller fly, eller whatever, så hjælper den med at øh, bygge det hurtigere. Og der er selvfølgelig også beskrivelser her, og hvis man synes, det er pisse til, at det på engelsk, så kan man altid skifte over på dansk ind i options. Så den får øh, Robotics Factory gør ting, der tingene ved hurtigere. Så har vi Shipyards, og det er her, du skal opgradere din Shipyard for at kunne bygge billeder og vildere skibe. Og det er basic det, den gør. Så er der Research Lab. Det er den, der også gør, at du kan... Øh, altså, jo højere level du er i den, øh, jo højere og vildere ting kan du øh, research under Research. Så er der en... Øh, og det ved jeg faktisk ikke, fordi der har jeg slet ikke, men der er en Alliance Deport. Ja. Øh, så det ved jeg ikke, om du kan sige, fortælle lidt om det, part, hvad er, så kan, så kan jeg lige høre det ene. Jo, det handler jo om, at når nu vi to, vi for eksempel er i Alliance, eller, og vi er jo også buddies oven i det, mm. venner på, på serveren, så, så kan man hjælpe hinanden. Vil sige, at du kan, du kan, skal skrive til mig, eller ringe til mig og sige, hey, jeg bliver angrebet, og han angriber mig om fire timer. Okay, så kan jeg gøre det, fordi vi bor tættere på hinanden. Øh, det tager måske kun mig to timer at flyve derhen. Så kan jeg stationere min flåde på din planet, men det kræver, at du kan tanke min flåde op med deuterium, som er det brændstof, de bruger til at flyve rundt. Og det bruger man altså alliancedepotet til. Og jo højere level det alliancedepot er i, jo, højere, jo, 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 større en flåde kan man have til at flyve rundt i ens orbit og beskytte ens Okay. Og det var meget godt. At det var. Så det burde jeg faktisk få lavet på nogle af mine andre planeter her. Ja, man kan sige, det er... Det, nu, synes, okay, men jeg er jo meget langsomt, og vi, uh, vi er jo kun lige startet. Serverne er en uge gammel nu, og ja. sådan, selv på det her tidspunkt her, så er vi, ikke, er vi to ikke på ingen måde et sted, hvor vi har behov for at bruge de her ting. Nej, så man kan sige, spillet er et spil, hvor et, alt efter hvilken rolle, hvilken klasse, det kommer du måske til senere, man vælger at ja, spille ja, efter. Det til senere. Der er tre forskellige, okay, ja. Yeah. Yeah. Så har man de forskellige spillestil, og der er lidt forskellige tempoer i de forskellige spillestil. Og derfor kan det tage uger, nogle gange så kan det tage dage, andre gange så kan det tage måneder, før man får de her forskellige ting unlocked. Det hmm. næste ting i... Uh for det er Missile Silo, og den har jeg heller ikke bygget nogen af endnu, men jeg ved, at Pacho har fortalt mig, at det her det er simpelthen til at kunne fyre missiler af ud til andre planeter. Altså simpelthen bare tæppebombe andre planeters defense, før at man øh, kommer og angriber med sin skive, ikke? Lige præcis. Så har vi Nanite Factory, den har jeg heller ikke nu, og det er også en af de dyre, I kan se her, det er en million metal, en halv million crystal og 100.000 deuterium, og det er simpelthen øh hvad, hvad gør den egentlig Pacho? Jamen, jamen robot som du startede med at snakke om, den reducerer byggetiden en lille bitte smule, måske et par procenter, øh, et par minutter øh, ja. på bygninger, men den er nitfabrikken den gør, det er at hver gang du opgraderer den, så halverer den byggetiden for alle defense, alle ting i shipyards og alle ting i ressourcer og faciliteter ja. og lifeforms. Så det, det er bare, så det næste, jeg burde det er bare en flad 50% reduktion i byggetid. Ja, det er jo fedt. Og I kan så også se ja. her, at den tager altså over 10 timer at få den, men den er også rimelig dyr. Så er der en uh, terraformer. Det ved jeg faktisk heller ikke, hvad den gør. Nej, men det, da du vist endnu under overviewet, hvis du går tilbage dertil, så kan ja. du se, at når du står ind under din planet, så har den en uh, diameter. Og inde i den diameter, der står der for eksempel, der står der to tal, et skråstreg. På ja. min her, der står der lige nu, der er jeg på en koloniplanet, så står der 68 pladser er brugt ud af 287. Det vil sige, der er 287 pladser i alt. Og når du rammer det, så kan du bruge terraformeren til at bygge mere land på din planet. Okay, og det er fedt. på, på betingelse af en, en, masse strøm. Ja, okay. Okay. Ja. Så det er derfor... Og det, var fedt. ja, det vidste jeg faktisk ikke. Og så er der Space Dock, og oh, det ved jeg heller ikke, det var til, hvad gør den? ja uh, space Dock, den gør sådan, at når at der er en vis procent, når nu du har et slag på din planet, og din flåde angriber din modstanders flåde, og lad os så sige, du taber den her kamp, og du mister alle dine skib, så når man har en Space Duck, så uh, er der en bestemt procentdel, og du kan se her i level 1, der er det 22,5% af skibene, som bliver wrecked og ligger i orbit som så kan ja. blive repareret i space over tid, sådan så du får din, nogle, altså måske 22,5% af din skib tilbage. Okay, ja. Yeah. på tilfældighed. Helt op til 28%, kan jeg sige, ja. ja. og du kan jo så blive ved med, at nu siger du 28%, men det er fordi, du ikke kan se, at det fortsætter. Okay, okay. Ja. Ja, så det var facilities. Øh, ikke, det har jeg faktisk ikke været. Nej, der er sket noget her. Så lidt en side ting, og det er merchants, og det er egentlig, hvor du kan, det kan faktisk godt være, at jeg gøre det, jeg ved under scrap merchants, der kan jeg, øh, hvor er det nu, men. Øh, så går du ind i merchanten, så okay. du resource market, det var det, resource market, okay. altså exchange resources, der kan man hver dag gå herind og sige, at jeg vil gerne for øh, nu har jeg endnu andre tal, 3.500, åh oh, hvad, nej, vent, det var den, jeg tænkte på den der, hvor man får en ting for, Nå, no, import-export. Er det import-export? Ja. Der, okay. Yes, her. Yeah. Ja, tak. Der er ikke noget meget tal, så der for 5.000 kan jeg få sådan en lille pakke eller noget. Det er faktisk totalt glemt at gøre. Der får jeg så en bronze metal booster. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Jeg tager den bare. Ja, tak. Der er en også booster og sådan noget, der man kan få. Okay. Så merchants, kan du ikke lige forklare, hvad egentlig var det? Det er egentlig også, altså, du kan resource merchant, det er, du kan... Der kan du købe ja, ting jeg, der jeg, er, for ja. ingame penge, det der dark matter der, så kan du så også for 3,500 yeah. Dark Matter og sige, jeg vil gerne øh, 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 bytte mine ressourcer yeah, i en, en ratio jeg en, til noget andet. Sælger ja, metal ja. and get crystal detail, ikke? Så hvis jeg har rigtig meget metal, men ikke noget deterium, så kan jeg trykke på den, og så kan jeg så det. Ja. Ligesom unlock den for, den, for 3.500 Dark Matter, og så kan jeg så bytte det. Ja. Og de andre ved jeg faktisk så der er ikke. Auctioneer ved jeg ikke, det har jeg slet ikke råd med nu. Der er hver time, der bliver der sat en genstand til salg, som alle spillerne kan byde på. Okay. Og så er der et, et random tidspunkt inden for 15 minutter, hvor auktionen stopper. Okay. Scrap merchant, det er så hvis man øh, har for mange af nogle ting, så kan man så scrap det, eller hvad? Ja, lige præcis. Så kan vi lige prøve for sjov bare lige at gøre det her. Nu tager jeg for eksempel min, jeg tager to øh, rocket launcher, Det her det er defense. Lad os tage fem af dem, og så sige dem igen scrap. Så for fem af dem kan jeg få så han tilbyde 3.500 metal. Det er jeg ja. så ikke interesseret i, vil jeg sige. Nej. Man kan så trykke på barken og bruge dark matter til at få et bedre tilbud fra ham. Ah, okay. Men, ja. Ja, dark det matter, var... det kan være svært at få. Så det var en emergence i hvert fald. Research er så den næste spændende ting her, og det er jo så, øh, alt efter hvor du, meget du går op i din research lab her, så kan du så unlock forskellige researchers her. Så den første her, det er jo så til at øh, opgradere energy technology, som der også står selvfølgelig. Der er laser technology, og så er der iron technology. Senere anden, der kommer noget, der hedder hyperspace technology. Og man kan sige, der er så forskellige ting. De her, de, man kan sige for mig, at det sådan, den der hedder armor technology, shield technology og weapons technology, de er rigtig gode at skulle gå op i dem, fordi de giver dig simpelthen 10% mere styrke i en weapons shield eller armor technology, ikke? men her kan jeg se for eksempel at øh, lad os tage den her graviton technology, det er ikke noget jeg har. Det kan se, at den kræver så at du har 300.000 energy available. Og jeg kan gå ind der det her tech tree for at se sådan jamen, hvordan hvis jeg nu ikke kan unlock den hvordan kan jeg altså, hvad kræver det så? Og der kan jeg se at før jeg overhovedet kan gå i gang med at unlock den her, der skal jeg have level et level 12. Ej, ja, hvad er det for noget sludder? Jo, det er rigtigt. Du skal have en level 12 research laboratorium, og så skal Nå, du have okay, 300.000 strøm ah, ja, til rådighed. Ja. ja, fordi den her, den skal være level 12. Ja, så det kræver, at man bygger en masse solceller, i man kan få fat i det. Så hvis man klikker på et eller andet og sådan lidt, hvordan, hvad skal der til for at unlock den ud over ressourcer, så kan man klikke på den her Tech Tree, og så kan man se, jeg mangler faktisk stadig at min, øh, min research lab kommer i level 10, før HK går i gang med at lave den her, men nu har jeg så unlocket den på, en anden planet, kan man sige, fordi jeg har der nogle andre ting. Så det er egentlig research for at gå i gang med at unlock de forskellige ting. Øh, og de er også i directive, så der står lidt de tingene er bedre beskrevet. Under shipyard, det er jo så her, vi kommer til de rigtig sjove ting. Der har vi så combat skibene, og vi har de civile skibe. Og bare for at gøre det meget kort, dem her herovre, det er jo selvfølgelig combat, så når man gerne vil kæmpe, eller øh, skal forsvare sig selv, så har man sin combat skib her. Og herover der har vi så Cargo-ships, hvis man skal ud på det her expeditions, hvor man skal sådan se om man kan finde nogle ressourcer til at med hjem, så skal man selvfølgelig have nogle skibe, hvor der er plads til have tingene i, og der bruger man så cargo-ships, der er en small- og en large-cargo. Så der er der colony-ships, det er dem du bruger til at, ligesom, at gå ud og skabe nye planeter. Man finder ikke nye planeter, man skaber dem simpelthen, og så kommer de bare ud af ingenting. Puff. Men øh, hvordan man gør det, det kommer vi ned til i Galaxies. Så der er der også Recycler, den bruger man også til at flyve rundt til andre planeter, hvis der er nogen, der har angabet dem, så er der Scrap, der flyder rundt ude og der kan man så bruge Recyclerne til at flyve hen og samle det skrald op. Så der er der Espionage Probes, den bruger man til at sende ud til andre planeter, for at se, hvad de har de af ressourcer. Og herunder ligger selvfølgelig også Satellites og så har jeg også noget, der hedder Crawler, og det er fordi, jeg er den, der er de der tre klasser, som vi også snakkede om tidligere. Jeg har så valgt den, der hedder Collector, som er sådan en, der samler ressourcer. Ej, nej, altså den er som sådan en special ting. Er der ikke det? Er det kun øh, der har den der crawler der? Altså, du kan jo altid lige, lige lynhurtigt øh, gå ind, ind i shoppen dernede i bunden. Lynhurtigt, siger du? Ja. Ja? Ej, nej, nu skal jeg lige finde ud af, hvor det er, man ser det bedst hen i to sekunder. Mm. Oh, det kan jeg ikke lige huske, hvordan han Benny. Nå. Så ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvad du skal til fortælle. Nej, men det skulle, du, du, <laughs> så, kunne man se de tre classes super nemt, hvad der var for man nogen. Kan bare trykke på classes? <laughs> Hvor står det hen? Ja, oppe i toppen, der har jeg klart. det. Oh, jo, det kan her. du sgu da. Ja, jo. Ja. ja. Der kan vi så godt sige med det samme, og det kan jeg også se. Jeg har valgt den der Collector. De har en forskellig bonus, som man kan se her. Men vi kraftigt anbefale, at man tager Discover som den første. Du får, du får mulighed for at vælge den, når du har klaret nogle forskellige directives. Tag Discoveren. men jeg synes, vi lige skal fortælle, hvorfor, når vi lige har gennemgået det hele, hvorfor den er bedst at tage. Den næste, det er, vi havde Shipyard, den tog lige, så er det Defenses, og det er dem, du bruger til at forsvare din specifikke planet. Og der er der så øh, Rocket Launcher, der er Light Laser, og der er Heavy Laser, og så er der så vilde og ting. Og der er også Shields, og I kan se her, her er der nogle ting, jeg slet ikke har nok nu ud af, hvad slet de gør. Hvad for nogle? Øh, anti ballistic Missile og Interplanetary Missiles. Jamen, det er dem, man kan bygge i og det er der, du gør det. Okay, okay. Så anti ballistic missile, det det må så være den, der... Anti det er den, der... Ja. Og det skyder automatisk den ned, når du... Altså, skyder automatisk fændelige messiner ned, ja. Så... Øh, det er i hvert fald defensen, den her. Så er der fleets, og det her, det begynder at blive rigtig spændende, fordi... Øh, I kan se her, jeg har øh, tre fleets ud af 11. Og så har jeg tre expeditions. Og det vil sige, at jeg har tre... Øh, sådan klumper af skibe, der er ude og finde spændende ting, og den måde, man gør det på, det kan jeg selvfølgelig ikke vise det nu, men lad os sige, at nu har jeg mine tre cargo-ships, enten jeg kan skrive tre her, eller jeg kan bare klikke her for at vælge dem alle sammen, og så vælger man et enkelt skib til at uh, tage expeditions ikke? Right, Pacho? Jo, ja. jeg, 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 jeg ved slet ikke, hvad du snakker om nu. Jeg snakker om uh, fleet og at lave Expeditions. Nå. Og så siger jeg så, hvis jeg gerne vil ud og finde nogle ressourcer, Uh, og det er specielt godt, når du egentlig er den der klaster uh, class, for der, så kan du finde nogle rigtig vilde ting. Så trykker man Continue, og så er det vigtigt, at man så vælger, det her det er galakser, det her det er sådan, placering, og det her det er, hvor i uh, galaksen det skal være. Og det ved jeg godt, jeg giver ikke momenten nu, for vi ikke galaxies, men det giver det meget snart. Det, der bare er vigtigt, det er, at man skriver et eller andet tal her, lad os bare sige det her, men den her, den skal være på 16, og så kan man lave expeditions og sige go. Og så har en expedition afsted. sted. <tøk> og så kan du så også lave, selvfølgelig, uh, fleets, der må ud og lave ting og sager. Og måske uh, smadre nogle planeter og tage nogle ressourcer på hjem. Så er Combat Simulator, den gider jeg simpelthen klikke på. Men det er simpelthen, at hvis man er i tvivl om, om man kan vinde en eller anden kamp, så kan man bruge det, der Combat Simulator, som er sådan en tredjeparts uh, beta-ting, for at se, hvor stor din chance er for at vinde. Men det gider jeg simpelthen klikke på nu. Uden for en fleet, vil jeg dog lige vise Fleet Movement. Der kan I se her, at jeg har tre expeditions ude lige nu og de er næsten nået deres mål, hvor de skal hen og I se at det her tager 35 minutter, men så skal de selvfølgelig også lige hjem igen og det kan man se her på den her hvor man også kan se expeditions lige hurtigt, at der går i hvert fald to timer før at det sidste skib, jeg har sendt afsted hjem. så det er sådan noget, der tager tid, og de har måske nogle spændende ting med hjem vi kan prøve at se et eksempel her under expeditions du kan se her, der fandt jeg så men det var med Alien Probes, der fandt jeg 6 artefakter øh, artefacts. Og ellers så har jeg måske hernede, lad os se her. Nu har jeg fået nogle alien raser og sådan noget. Lad se her. her kan du se, der var der en expedition, hvor jeg fandt 17.000 crystals, det er meget nice. Men fordi at Parcho, han er den her discover, så finder han altså nogle rimelig latterlige ting nogle gange. Så han har fundet sådan noget, en halv million metal og 10.000 uh, øh, kampskib og sådan noget, så det er fuldstændig crazy. Så, så det er fleets, galaxies, det er så her hvor vi kan se, det er ude i rummet lige nu, og jeg, første gang jeg så det, så tænkte jeg sådan lidt, det her det giver ikke nogen mening, men bear with me, det skal nok give mening. Her er min planet, den ligger på øh, lag 10 kan man sige, og det her det er simpelthen start -galaksen. det her det er galax 1 på placeringen 211, og I kan se hvis jeg går en til siden, så er det 210, så er det ligesom en ny kategori, og hvis jeg går langt nok hen her, så kommer jeg faktisk ind til Lord of Gravity, som er Pacho, der spiller her. Så vi er super langt væk fra hinanden. Og øhm, ja. det er så her, man kan jeg gå ind og, og, sige, når jeg vil gerne se min nabo, hvad han laver, så kan jeg spionere ham at trykke på den her, hvis jeg har nogle spy øh, probes. Jeg kan se, om der er nogen af planeter, der har debris fields, og det er som regel indikeret med, lad os se her, hvor er det indikeret med, der er selvfølgelig ingen, der har det lige nu. Det er jo bare super fedt. Og her var der en. Der er det på hvert fald, så der kunne jeg tage min recycler, og så kunne jeg muligvis få 1000 metal og 1000 crystal. Det går meget fint, men synes det er meget. Så det er galaksen, og der kan man sige, at øh, der har vi så valgt at øh, lave vores nye planeter langt ude i en helt anden galakse. Men det er simpelthen overview for at se, hvad, hvor, hvor ens fjender, hvor ens venner, hvordan ligger de rundt omkring. Så det er galaksen, kan man sige. Empire, det ved jeg faktisk ikke rigtig hvad Det er bare, jeg bruger det ikke så ikke, det Det er bare et overblik over alle dine planeter, et ja, samlet sted. Okay. Ja, så den bruger jeg aldrig. Alliance, det er jo vores alliance. Den kan I joine for regular Alliance. I kan bare søge. Og øh, så er der Recruit Officers, og det er så her, hvor det begynder at blive sådan lidt, åh oh, nej, skulle til at betale penge for at spille og få de her buffs her. Du får mulighed for at unlock nogle af de her ting her øh, til at starte med, for du får nogle dark matter. Hvis du signer op i din e-mail og øh, confirmer din e-mailadresse inde på din mailadresse, så får du også 25.000 dark matter. Som er en god buff til at starte med. Jeg vil anbefale at købe den her øh, commanding staff, hvor du får det hele, hvis man har nok øh, dark matter. Men har man selvfølgelig ikke, så 25.000. Men det giver selvfølgelig nogle buffs de her, som er rigtig nice. Og hvis du spørger Pacho, så er det et must at få de her ting her. Jeg har så kun commanderen, som giver noget at du kan sætte building i queues og sådan noget der, og den siger advertisement free. Jeg ved så ikke, hvordan det ser ud med at jeg reklamer på, jeg håber ikke, det ser så slemt, men øh, anbefaler for få den der, fordi den øh, gør bare ting lidt nemmere. Og så har jeg også valgt ham her, med admiralen, fordi det var en del af directives, tror jeg, eller nogle daily quests, som så giver nogle flere expedition slots og sådan noget der. Man kan sige lige for at en kommentar til de der officerer, så, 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 så det er det egentlig kun commanderen, der er vigtig at have. Okay. Det, er, det, er, det er der var enormt mange improvements of life i den, ikke, altså der er... Al altså commanderen siger du? Ja, yeah, commanderen, altså du behøver ikke hele pakken, du skal bare have den ene der, den kan du købe måske i næsten to altså måneder, når du starter, yeah. ja. Så altså der, så har jeg har den en uge, men jeg har den stadig ikke i fem dage nu. så det vil jeg ikke helt forstå. Nej, men det er så fordi, du man også får dem igennem nogle rewards og nogle directives, så okay. får du også nogle dage. Og det er det, så har vi så shoppen, og det er så her, du kan købe ting for real-life money, og hvilket jeg har nægtet, at ville gøre. Så det er egentlig det, sådan overviews-mæssigt. Det, jeg så vil anbefale dig til at starte med, hvis du skal starte, det er, at når du på et tidspunkt kan i din klasse, så vælger du den, der hedder Discoverer. Det er simpelthen fordi, at i forhold til hvad være sit parterkører, så er den fuldstændig overpowered i forhold til, at du sender nogle expeditions ud, for at finde loot, og du kommer bare hjem med nogle fuldstændig vanvittige ting nogle gange. Og det kræver også selvfølgelig under dine fleets, at du har en masse cargo-ships, og du skal bare have en enkelt af den vildeste øh, kampfly, du har med, fordi så er der større chance for at finde noget, der er en tak vildere end det. Ja. Ja. Er der noget, du vil tilføje til det? Jamen, vi kunne godt gøre det meget mere komplekst, hvis du vil det, men... det, er ja, ikke men, jeg det er du ved jeg godt. Det er, fordi Pathrun spreder rigtig meget, så der er meget mærke omkring det. Ja. Men ellers så er, det, så er det sådan overordnet det. Det er et meget hyggeligt spil, og øh, nu håber jeg, at jeg har givet dig en lille forståelse, fordi jeg faldt ikke en skid første gang, jeg kom ind i det her. Det var kun på grund af Pacho, ligesom. Så det, jeg har gjort nu, bare for at give jer en kort opsummering, hvad der skete hos mig, det her det er min starplanet. Den ligger sådan i en galakse, hvor alle andre starter ud. Og man kan sige, at den bliver nogle gange probet, der er, nogle, der, kommer, der er større chancer for, at man bliver angrebet og sådan noget, hvis man er her. Vi har så valgt at øh, lave en en ny koloni, hvor vi så også lægger tæt på den anden, og der kan du selvfølgelig også joine. I kan se, det er min første nye planet. Den ligger så øh, i galakse 6 i stedet for galakse 1. Det vil sige, at den er langt væk fra alle de andre. Der er faktisk ikke, når man kigger her, nogen som helst i nærheden af os. Den eneste, der nærmer det er Lord Gravity, som er Pacho, og han ligger så lige op ved mig. Så lad os sige, at du joiner, og du øh, gerne vil join vores alliance, så kan du tage galakse 6, når du har fået et koloniskib, og så kan du lægge dig på plads. 412 for eksempel. Så er der også en anden ting, der handler om, at du kan jo placere dine planeter fra 1, 2, 3, 4, 5, 1 op til 15, hvor 16 det er, når man skal explore. Ja. Og så vidt jeg har forstået, så jo tættere du er på 1, så det vil sige, det er jo helt op tættest på solen, der får du rigtig meget strøm med, at det er. Men hvis du gerne vil have crystal determined, sådan der, så skal du ligge på plads 7, 8, 9. Ja, det er næsten rigtigt. Man får, man får, på plads 1, der får man ca. 40% mere krystal, Okay. Men trade-offet med at gå ud i ekstremerne, altså på plads 1, 2, 3 og 13, 14, 15, det er, at ens planeter bliver enormt lille, så du kan ikke rigtig noget at bygge noget på dem. Okay. Og de største planeter, de findes inde i 7, 8 og 9, ah, hvor man okay. også får uh, op til 40% mere metalproduktion på sin planet. I kan se, når jeg tager musen over, den her, den er, den er 247 stor, og jeg har allerede brugt 116 pladser. Den næste her, den er 235, og den her, den er 214 hvor min startplanet kun er på 188. Ja, og der kommer igen uh, den class, der hedder Discoverer, rigtig, eller Explorer, Discoverer. Den kommer rigtig godt ind i billedet, fordi der, i, i, den class er der en buff, der hedder, at man får 20% større planeter, når man er koloniseret. Så den er igen rigtig god at have til at starte med. Og OGM, de er gode til at give um, rewards, hvor man kan komme ind hver dag de er der ikke altid, men når de så kommer, så får man ofte nogle rigtig, rigtig gode ting, og du får nogle af de ting, som gør, at spillet er meget nemmere at spille. Okay. Som for eksempel, at i stedet for, at du skal købe for 300 kroner in-game money, så kan du, for at skifte class, så kan du bare klare de her rewards, og så får du gratis valget om at kunne skifte class. Yeah. Og så ligger den bare i din inventory-mulighed for at gøre det. nu går jeg lige i gang med at lige opgradere nogle af mine ting her, så det synes jeg lige, at trængt til. Jeg kan se, at jeg har minus i strøm her, så det vil jeg gerne have op igen. Udover det, så er jeg i gang med at, øh, altså jeg, jeg er stadig i gang med directives, så jeg er gerne vil have unlocket de her ting her. Så jeg sender egentlig bare øh, nogle probes ud, det gør jeg bare, når jeg har, det var overhovedet ikke den her, vi skulle i noget. galaxies, og der tager jeg egentlig bare min start her. Og der kan sige, at vi har den der, øh, for at search efter lifeforms, så der sender jeg bare nogle stykker ud. Det gør jeg egentlig ikke så meget lige nu, andet end jeg gerne vil klare den her, der hedder Find 200 artefacts Jeg ved faktisk ikke, hvad gør. Gør de et eller andet crazy noget? Artifacts, de er med til, at du kan bestemme, hvilken research din lifeform skal have. Der er de her fire forskellige, fem forskellige raser, hvis man tæller om menneskerne mere, som hver ja. især har nogle specialiteter, og de har alle sammen forskellige research og inde i din lifeforms, ind i dit research center, der har du muligheden for at kunne vælge, det Der, hvis du trykker på den knap, der er lige uden til højre for lifeforms, så kommer du ind i det der tier set. Og så handler det øh, ja. ligesom om at bygge sin planet, hvad siger du? Jeg siger bare ja. Ja, så handler ligesom om at bygge sin planet op, <laughs> og få en stor nok population til, at de increases til tier 2 population, og så altså helt op til tier 3, og så unlocker du de her researches, og så bruger man artefaksene, til at vælge præcist, hvilket research du vil have, så det ikke bare bliver en helt, random selektion af research. Jeg kan se her, at øh, nu har jeg min planet her, uh, Sulmas her, ja. der kan jeg, der har jeg også ikke nogen lifeform sådan rigtigt endnu, men der har jeg jo fundet øh, noget der hedder rock og jeg har fundet noget kalish, og den her rock, uh, kalish den giver øh, 0,1% lifeform tech bonus, så det kunne måske være meget sjovt at tage den Ja, og det det den der 0,1 lifeform bonus, den er baseret på hvor mange gange du finder dem, når du er ude og lede ah, efter den lifeform okay. ude i rum, ude i galaxy, i din galaksi. Okay. Så jo flere gange du finder den, så increases det dine bonuser ved den lifeform. Okay. Uh, og så skifter tingene også øh, hvordan det ser ud. Du siger, når Sulemæs så han fik lige øh, Kadesh, Ja, de har, jo, den måde, de har jo helt andre bygninger. Ja, ja. Ja. Nå er sygt, og det er fedt. Cool. Jamen, det var egentlig overview af o -game. Og hvis I har nogle spørgsmål, og gerne vil se noget mere af det her, så kan I jo øh, skrive det i kommentarfeltet. Og øh, hvis man har lyst til at selv hoppe ind og spille det, så øh, kan man join vores alliance. Det kan være, at du er heldig, så kan Pacho sende dig lidt, øh, en lille øh, gave. Ja, tænker <laughs> Måske. Øh, og hvis jeg er har nogle spørgsmål... Masse spørgsmål. Ja, er mere spørgsmål, igen. vi gerne vil have nogle, nogle, bedre forklaringer på, hvordan man spiller spillet. Jeg vil egentlig bare lige lave det her, fordi det var lang tid, siden jeg lavede noget. Og det kunne være hyggeligt, at øh, hvis nogen joinede. Øh, bare for hyggens skyld, ikke? Ja, Jeg så håber, I har en fantastisk dag, og vi ses meget snart. Hej hej.